Hej allesammen, velkommen til Kravs FIFA og velkommen til endnu en OSM video på kanalen. Det her det er altså den anden sidste OSM video, nogensinde kommer til at lave. Den kommer nu her ud i dag, og så kommer der forhåbentlig i næste uge kommer den sidste så også ud på kanalen. Aller sidste OSM video of all time, den her serie, kan man, whatever man vil kalde det, der har kørt på kanalen i et helt år. Er altså ved at være ved vejs ende langt om længe. Så ja, der er egentlig ikke så meget, jeg vil gøre. Jeg kan ikke nå at starte en helt vildt sygt stort projekt op. Og desuden, hvis jeg hver eneste gang, jeg starter en ny sådan manager eller op i en ny klub, i en ny liga, så har jeg altid sagt sådan, åh, nu skal jeg nok sørge for at gøre det godt, og jeg skal nok rigtig at update jer og gøre det mega godt. Og så er det bare aldrig blevet til en skid. Så what's the point? I hvert fald det, jeg tænker, vi gør, det er, at vi er inde på, vi kan se det her. Vi kan altså gå ind og starte en ny liga. Jeg tænker bare, det er det, vi gør. Det er det, vi vælger at holde, og så ser vi, hvad vi kan gøre. Fordi nu kan man sige, at siden at der kommer en episode meget hurtigt efter den her igen, så kan jeg faktisk nå at opdatere sådan forholdsvis hurtigt inden for de sådan næste video, kan man sige. Så ja, okay. Lidt positivt er der vel over det. Jeg tænker, jeg ved ikke helt, hvad vi skal vælge, trods alt, at træne. Ja, jeg ved ikke engang, jeg er fuldstændig væk. Skal også lige siges, at jeg optager altså den her video klokken. Hvad er klokken? Klokken er legit klokken 1:30 om natten. Så det er ikke lige frem, fordi det er mega smart lavet af mig, men det er selvfølgelig min egen skyld, og det er jeg ked af, at I skal. Det kan gå ud over jer. Sådan det. Jeg tænker, ved I hvad? Hvor har vi ikke coachet? Vi har egentlig coachet alle steder nu. Jeg tror egentlig bare, at vi tager Italien. Vi kan kigge, om der er noget godt i Italien i hvert fald. Og selvfølgelig så er de fire bedste klubber taget. What a surprise. Lad os prøve at tage England. Lad mig gælde. Top 6 er taget. Hvad hedder det? City, Liverpool, Chelsea, Arsenal, United, Spurs og selvfølgelig Everton. Som godt nok er top 7, men stadigvæk same. Ja. Ved I hvad? Jeg ved sgu gerne, hvad vi kan gøre. Vi kan prøve... Lad os prøve West Ham. West Ham, faktisk et meget spændende hold. Man kan sige, det er et hold, hvor der ikke er så høje forventninger, fordi der skal ikke have det meget tid, før vi gør det bedre, end de gør det i virkeligheden alligevel. Så okay, lad os underskrive med dem. Lad os hoppe ind og ligesom signe med dem. Det tror jeg faktisk kunne blive et meget spændende projekt. Så vi kan altså se vores liga her. Vi starter om 2 dage og 20 timer. Om 2 dage, den her video optager jeg så, ja, om tirsdagen normalt, men ting selv er blevet nat, så det er faktisk om onsdag nærmest den her. Jeg ved ikke, hvornår den kommer ud. Måske sådan onsdag, torsdag nok. Deromkring. Ja. Så man kan sige, når den her video kommer op, så har jeg nok spillet en kamp. Eller der har jeg nok ikke, men jeg skal snart spille en kamp, og så kan jeg ligesom optage derefter, så videoen kan komme ud i næste uge, hvor der er en update på, hvordan det hele ligesom går, kan man sige. Så ja, jeg tænker altså, lad os gøre det stof, som vi efterhånden har gjort 5 milliarder gange nu. I kender proceduren. Vi finder altså nogle... finder nogle sponsorer, selvfølgelig bare, selvfølgelig så tager vi jo dem, der giver flest penge. Giver sig selv. Lad os tage Wikipedia her. Syd til byen. Bum bum. Hvem har vi her? Vi har PS4, altså. Og på Vesttribunen, ikke mindst. Så ender vi altså med at have Xbox. Ja, det bliver Xbox. Så både sponsoreret Xbox og PlayStation. Nice. Så det er overstået. Det er noget af det nemmeste, kan man sige. Vi kan også udvise stadionet. Jeg plejer altså at slette den, fordi det kan jeg rigtig bruge mine penge på. Det er sådan lidt... Hvad vil du helst? Vil du købe en ny spiller, der kan vinde en kampe? Eller, vil du til 1000 flere pladser på dit stadion? Altså, okay, to be fair, in real life, så valgte Spurs faktisk det første mulighed, men, eller den anden mulighed, men... Okay, normalt ellers. specialister påklaget, ja, selvfølgelig. Jeg ved ikke rigtig, altså, jeg ved ikke rigtig, hvem West Ham har længere, fordi de sælger og henter, jeg ved ikke hvad, 5 milliarder spillere hele tiden, altså. Det vi nok burde gøre først, det er at sætte vores startopstilling, trods alt. Det kan vi jo gøre. West Ham, kedelige som de er, så tænker jeg egentlig også bare, at vi skal have en klassisk 4-4-2. Jeg kan sige, vi går med diamanten, fordi why not? Eller gør vi overhovedet det? Tager vi overhovedet diamanten? Ja, lad os gøre det. Faktisk nogle, altså, spillerne er faktisk rimelig gode. Vi kan se, hvis vi lige smider... Creswell herover. Og vi skal have... Okay... Er du klar til cruise? Shooter til en gruppe af mand. Ah, det er det der nye, der er kommet. Ellers tak. Jeg kom til at trykke, jeg er klar. Ja. Nej. Det vil det. Ellers tak. Lad os bare gå ind og sætte vores halvsang. Det er det eneste, jeg har lyst til lige nu.
Mest af alt lige nu har jeg faktisk lyst til at gå i seng, men det kan jeg komme bagefter. Jeg har optaget en video her. Creswell på venstre bak, og Sabaleta skal selvfølgelig ud på højre bak i stedet for Uwe. Faktisk, Diop. Hvordan er han så højt rated? Altså venstre central bak, det er selvfølgelig og Bonna. Jeg trykker på alle de forkerte knapper lige nu. Jeg prøver at få fat på Ogbonna. Han var der. Og så har vi højre bakken selvfølgelig ingen ringere end The Man, Sabaleta. Det er jo midtbanen. Noble passer meget godt. Sammen med Wilshere, som er 87 rated. Det er faktisk rigtig meget, Wilshere han er rated. Vi har vel ikke nogen bedre målmænd. Jo, vi har måske Hart. Men der har skiftet i virkeligheden. Jeg føler slet ikke med. Midtbanen, har vi nogen bedre? Vi har Lanzini. Lanzini, han er oplagt. Lanzini er oplagt på offensiv midtbanen. Altså, come on, der er ikke, altså. Den er der ingen, der slår dem, der er Lanzini offensiv midtbanen. Guddommeligt. Fuldstændig vanvittig spiller, også i virkeligheden. Arnautovic, of course, på toppen. Arnautovic, mere eller mindre den eneste spiller på West Ham i virkeligheden, der faktisk kan noget. Og det ser nok ud til, vi kommer faktisk til at bruge. Okay, wow, West Ham har faktisk mange gode angribere. Philippe Andersson, Chitorito, Arnautovic, Jamolenko, Antonio, Snapgrass, Carroll, nok bedre end dem alle sammen det samme, Lucas Pettis. Det er faktisk virkelig gode angriber, de har West Ham. Bare en skræm, de er faktisk skræld i virkeligheden åbenbart. Okay, jeg sidder bare svind, det her det er bare en video. Jeg kan lige bare kalde mig, der sidder og sviner West Ham til i 10 minutter. Det er ikke det, der går på. Hvis du er West Ham-fan, så for det første, I'm sorry. For det andet, ja, I'm sorry. Okay, er vi done? Hvordan har West Ham så mange gode spillere? Vi burde alt talt bare sælge nogle af dem på transferlisten. Det burde vi faktisk bare lige gøre med det samme. Det er ikke her, vi gør det. Det er ved at gå ind på truppen. Altså, når det er så gode. Vi kan selvfølgelig have nogen på bænken. Men altså, vi kan lige så godt sælge sådan en som Arnautovic for eksempel. Jeg ved ikke, hvor meget han går for. Sådan. Skal vi prøve at sætte ham til 23 mil? Jeg burde tjekke sådan noget heroppe først, men lige nu så vil jeg hellere bare i seng. Jeg lyder virkelig ikke som en, der har lyst til at lave den her video. I'm sorry. Til jer, der faktisk ser mod og faktisk gerne vil se det her, så er jeg virkelig ked af det. Men den her video skal bare lige overstås endnu. I'm sorry. Jeg må lade en kub. Måske? Ved du hvad, lad os sælge ham. 20 mil. 20,5 cirka. Og så har vi altså selvfølgelig så resten her på bænken, så det er meget fint. Hvad med her? Ja, det ser fint ud. Og vi har også mange forsvarsspillere. Vi kunne godt sælge sådan en som Masuaku for eksempel. Lad os sælge ham. 5 mil. Yes. Ja, lad os bare gøre det. Så har vi Adrian selvfølgelig op for Bjernski på bænken, så det er fint nok. Specialistbrugget, nu kan vi sætte vores specialister. Vores anfører skal selvfølgelig være Mark Noble. Of course. Straffesparkskytte. Hvem tager vi egentlig der? Det må være Philippe Andersson. Vi skal have ham til at tage score alle målene, basically. Frispark. Hvem tager vi der? Jeg ved ikke, hvem der er god til frispark på West Ham's hold. Lanzini lyder som en, der åbenbart godt kunne finde ud af det. Og Jørgen Sparks tager, det burde også være en Lanzini, fordi man kan i hvert fald ikke bruge ham ind i feltet. Så det ser sgu egentlig meget godt ud. Vi kan også træne spillerne, det magter jeg ikke lige til at gøre lige nu. Så I'm sorry. Og hvordan vores taktik skal være os, det skal jeg nok finde ud af. Men det er ikke fordi det gør, jeg tror faktisk ikke rigtigt, det gør så meget, om du sætter, eller jo, selvfølgelig gør det, om du sætter taktik eller ej, men jeg er ikke nok inde i det, hedder det, før at jeg ligesom kan vide noget som helst om det. Desværre. Men ja, det blev så det for den her video her. Lille hurtig video, hvor jeg bare lige fik sat West Ham op. Næste video kommer selvfølgelig lidt mere detaljeret, hvor man kan sige, der kommer jeg lige til at kigge på, hvordan det er gået os. Således. Og så selvfølgelig også lige vise den kamp, vi rent faktisk får spillet med holdet, kan man sige. Så der er helt sikkert næsten ikke nogen af jer, der faktisk sidder og følger med i det her længere. Hvilket jeg godt kan forstå, fordi det er faktisk ikke rigtig det mest spændende, sådan, jeg laver lige for tiden. Også bare fordi sådan, ja. Kanalen er jo ligesom, der sker ikke så meget på kanalen, udover de her OSM-videoer her. Jeg kan ikke godt forstå, hvis der er nogen, der ikke rigtig gider at se det. Så jeg der rent faktisk sidder og ser det.
For det første, hvis I sidder og ser det, fordi I nyder det, så er det jeg pisseglad for. Og jeg er pisseglad for, at jeg spiller OSM. I skal virkelig ikke tro, at det er mig, der bare sidder sådan, at det så OSM er bare sådan, fordi jeg slet ikke bruger mig om at spille overhovedet. Det er slet ikke noget med det at gøre. Det er bare sådan, jeg har lavet de her videoer så lang tid, og det er sådan, at ja, det er sådan, nu kan man godt mærke, at nu laver jeg det ikke længere for hyggens skyld, og det er også derfor, at selvfølgelig nu stopper de med at komme nu her, fordi det er sådan lidt, ja, det bliver lidt for meget det gode, kan man sige, så det håber jeg, I forstår. Men til jer, der rent faktisk har set med, og faktisk har nyt at se dem, det synes jeg er pissefedt, og jeg håber, I får så spille OSM, fordi det er faktisk et virkelig spændende spil. Sjovt nok noget, jeg har jo selv spillet det før, så obviously, det er jo slet ikke, fordi jeg ikke bruger mig om noget som helst i den stil. Ja, udover det, til jer, der bare ser med, bare fordi det er mig, for det første, så er der overhovedet nogen af jer, for det andet, det har jeg så stor respekt for, det synes jeg er så fedt, så det betyder faktisk virkelig meget for mig, så ja, til alle jer, der stadig er for mig, og ser mig, og støtter mig osv., det betyder utrolig meget, og det skal I bare lige have et kæmpe stort tusind tak for. Anyway, så er jeg også gerne at sige en tusind tak, fordi alle som er altså med i sådan en video, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på videoen, subscribe til at se mere, og vi ses!